Jamen, så vil vi byde velkommen til dig, Jakob Breum, her i Stemmerfordalens lille videoformat her. Tak for det. Tak fordi du vil være med. Jamen, selvfølgelig. Kender du Stemmerfordalen? Jeg kender godt Stemmerfordalen, ja. Det, jeg er bekendt med det. Hører du vores programmer, eller? Nej, ikke fast, men jeg ved godt, det eksisterer. Ja, okay. Vi sidder jo her en torsdag, hvor det er jo kun lige 24 timer siden, at det blev officielt, at du har forlænget din kontrakt med OB, en fuldtidskontrakt, har du fået Superliga-kontrakt. Du har også fået et rygnummer 22 nu, og eget navn over. Hvad betyder det for dig at have din fremtid på plads med den her lange aftale med OB? Jamen, det er jo kæmpestort at have min fremtid på plads. Og så lige med OB, det gør det jo ekstra specielt. Så det er jo noget, jeg er utroligt glad for at have fremtid på plads. Det giver en ro i maven. Og så er det jo egentlig bare at kigge fremad og fortsætte udviklingen. Det har jo været et lidt vildt efterår i forhold til, at du sådan kom mere ind med omkring Superliga-holdet. Du har scoret ude på stadion, du har haft rigtig meget succes med U19-landsholdet, og nu også den her forlængelse. Hvad for nogle ord vil du selv sætte på det her efterår, du har været igennem? Nej, men det er jo klart, at det har været et ret vildt efterår, hvor der er sket mange ting. Det hele startede nede i Kroatien, til den turnering dernede, hvor jeg lavede en del mål, og så når man laver mange mål, så giver det selvtillid, og så kører man bare på derfra. Så det har været et godt efterår. Man er jo en glad person, når det går godt på banen, så det har været rart. Mm. Kan du fortælle lidt om dine overvejelser i forhold til, at det lige skulle være OB? Du har selvfølgelig spillet her i nogle år, men jeg tænker også, at du sikkert kunne have haft nogle andre muligheder på hånden, især hvis du havde ventet et par måneder, hvor der var et halvt år tilbage i din ungdomskontrakt. Hvorfor har du valgt at få den OB? Det har jeg, fordi at jeg føler, at det er det rette step i min karriere. Jeg føler stadigvæk, at jeg kan udvikle mig en del her. Som sagt har nogle gode holdkammerater, der kan lære en masse af stadigvæk, inden man potentielt kan tage skridtet videre. Så jeg synes stadigvæk, at OB er det rette for mig. Og så kan jeg rigtig godt lide at være i OB. Der er nogle gode mennesker omkring. Både trænerteamet på akademiet og Superligaen og holdkammerater det ene og andet sted. Så ja, det er jo klart, at så har man været på stadion siden man var lille, så det er jo igen ekstra specielt, og det lige er OB. Ja, der har været et billede på de sociale medier, som jeg tror, din fætter har lagt ud. Han arbejder også i OB, men hvor du sidder i en seng med OB-sengen tøj på. Kan du sætte nogle ord på, hvad OB har fyldt sådan i dit liv? Nå, men det er jo klart, at det var de spiller, man så op til dengang, at det var dem, man var ude og kigge på stadion. Det var dem, man fik spillerbesøg af, når man rendte rundt som lille knægt og spillede ude i den lokale klub. Så det var kæmpestort. Ja, så det er jo klart, at man har ligesom set op til OB-spillere hele livet, og så nu er man selv en del af førsteholdstruppen. Ja. Og nu siger du selv det her med en del af førsteholdstruppen. Ser du dig selv nu som Superliga-spiller, eller er du stadigvæk sådan en mellemting, eller føler du mere knyttet til akademiet og U19, hvor du også har spillet meget? Nå, men altså, man kan vel sige, at jeg lige nu er i transitionsfasen. Altså, jeg er jo der med ved Superligaen, og når Andreas mener, der er brug for mig, og mener vi, at jeg har brug for spilletid, så kan jeg spille med U19, få noget spilletid der, eller i reserveholdskampene. Så altså, der er jo rig mulighed for, at jeg kan få spilletid enten det ene eller andet sted. Så en blanding af det hele er jo den fase, jeg ligger i lige nu. Skal vi ikke prøve at zoome ind på den der Vejle-kamp, som jo på en eller anden måde må være et højdepunkt for dig, at du kommer ind og scorer i den her 6-0-sejr, og du får en stor hyldest af fans tilbage efter. Hvad tænker du, når du tænker tilbage på den kamp? Der er i hvert fald ikke mange negative ting at tænke på. Altså, det er jo i hvert fald en aften, jeg nok vil huske i rigtig, rigtig mange år. Det var klart, at det var helt specielt. Og så score ned mod Richard Møller til byen med en aften med rigtig god stemning. Og det var klart, at man har altid kigget på spillerne, der gik ned mod fansene og fik kuldegysning og så videre. Og så lige så var der en selv, der stod i det, så det var kæmpestort at blive modtaget sådan af fansene efter kampen. Ja. Og det her med at komme ind og score og så videre, altså hvad betyder det
for nogle spillere for dig, at så tidligt få en eller anden form for succesoplevelse? Det giver jo alt andet lige en selvstændighed af, fordi at det er en Superliga-mål, man der står, eller en 19-mål, man der står, så kan man stadigvæk godt score. Altså, du, ikke fordi det, hvis det nu gik lang tid inden dit mål, så kan du være, at du begyndte at tvivle på dig selv, men man får det der mål hurtigt. Det giver jo alt andet lige en selvstændighed at score mål. Ja. Og så er det jo bare fedt at vise, hvad man kan. Ja. Det er jo det, jeg gerne vil bidrage med. Nu ved jeg ikke, det er jo Sten Grydebus, du scorede med. Det er vel lige før, det er en spiller, du selv har stået og klappet af for nogle år siden. Jamen det er det jo. Det er jo en af de spillere. Jeg nåede aldrig at træne med ham, men jeg har jo set ham stå på mål nede i buret nede. Så det var jo også specielt, at det man har stået på stadion og set på. Ja. Jamen det der med, at det er jo sådan noget, vi der følger fodbold, kan jo godt lide de her historier med, at det er den lokale spiller, der har holdt med klubben som barn og så videre. Men hvordan, altså det der med, at nu er du holdkammerat med Baskim Kadri, som for 10 år siden også var en profil i OB, og der har du jo kun været 7-8 år. Og så, altså hvordan er det? Det er jo specielt. Altså, Baskim er rigtig god til at tage imod de unge. Også en man snakker godt med. Så det har jo hjulpet en del, men jeg var jo ikke andet end 6-7 år, første gang han kom frem. Kan jeg huske ham, som, da han kom frem som venstre bak, og begyndte at blive rykket længere frem, og så videre. Så det er jo klart, det er jo specielt at spille sammen med en, man har set spille for 10 år siden. Det er jo ikke nogen tvivl om. Det her med, at det så er OB for dig i hvert fald nogle år frem, det er også... Den tid, du har fulgt OB, det har jo ikke været med miraklet i Madrid, eller med sølvmedaljer har du jo selvfølgelig kunne se, men du, de sidste 10 år har jo været med mellemklassering og så videre. Hvad tænker du om klubbens sådan position i dansk fodbold, havde jeg sagt, at du kunne måske godt have kommet til en topklub også, men nu er det jo en midterklub, du spiller i? Nå, men altså, jeg tror på projektet. Jeg tror på, at vi er en retning, hvor at jeg føler, at jeg har en mulighed for at udvikle mig. En topklub lige nu vil man måske få mere spilletid, så jeg tror, OB i den position, vi er lige nu, og den retning, vi gerne vil fremad, vi vil gerne bygge på, som det har været tidligere. Det er jo en retning, jeg ser mig selv i, og udvikle mig sammen med klubben i den rigtige retning. Hvis vi lige vender tilbage til den sæson her, du kommer ind mod Vejle og scorer, og det var faktisk efter en periode, hvor du faktisk havde fået en del minutter på Superliga-holdet. Så ved jeg godt, der har været en pokalkamp mod Nordsjælland, men ellers har det jo kun været et par korte indhop. Er det noget, du sådan ærger dig lidt over, at oven på en scoring, at du ikke har fået mere, eller hvad? Man vil jo altid gerne have flere minutter, men det nytter ikke noget at gå og ærge sig over det, eller være sur over det. Der er jo ikke noget at gøre ved det. Du må jo bare se fremad. Så jeg tror, alle spillere vil have så mange minutter som muligt, så det er jo ikke muligt at give alle spillerne det. Så på den måde, så prøver jeg bare at se fremad, og prøver bare at bare fortsætte. Altså, det er jo hver kamp med Klive, at Andreas ikke mener, at det var til min fordel, eller så videre. Så det er jo ham, der står med beslutningerne, og jeg er bare klar, hvis han mener, at jeg er den rigtige. Ja, okay. Hvis vi prøver at sådan gå lidt tilbage i dit fodboldliv her og spole tilbage til din barndomsklub og din tid som endnu yngre i Næsby, hvordan var det at vokse op som fodboldspiller der? Hvordan husker du tilbage på din ungdomstid? Jamen, jeg startede faktisk i en lokal fodboldklub, Ubberud, hvor jeg spillede i 7-8 år. Hvor det så ligesom var tid til at tage det næste step. På det tidspunkt var der ikke nogen former for kommunikation med hverken OB eller nogen andre klubber. Altså det var bare fordi, at jeg skulle videre. Der, jeg var måske et sted, hvor jeg skulle videre til en lidt større klub, men heller ikke største klub. Og så var jeg faktisk i Tarp, Porp og træne, som ligesom var steppet op. Og så havde jeg faktisk en klassekammerat, der spillede i Næsby, og spurgte mig, hvorfor jeg ikke kom ind til dem. Så var det et tidspunkt, hvor de ikke havde så mange spillere, og så blev jeg taget ind. Og det var et sted, hvor vi var en lille gruppe, hvor jeg startede med ikke at spille hver gang overhovedet. Altså det var meget skiftvis på bænken og Næsby, eller på bænken og i startelveren. Så kørte det derfra, og så begyndte jeg at spille mere og mere fast.
Og det husker jeg som en god tid, hvor vi havde et godt hold, hvor jeg også udviklede mig meget, selvom det på det tidspunkt overhovedet ikke var fordi jeg så det som seriøst. Altså jeg brugte meget tid på det, men det var ikke sådan, at jeg tænkte, at på det tidspunkt jeg skulle videre til OB. Hvornår begyndte du så at tænke det? Hvornår kunne du mærke, at okay, det her kan godt blive til noget? Jamen, jeg startede med at komme ind og træne med OB som U15. Og så kom jeg til nogle møder med Ivan Poulsen, U17-træneren, hvor han sagde, at altså, det var ikke sikkert, at jeg kom til at spille, men de ville gerne have mig. Men han kunne ikke love noget som helst. Så på det tidspunkt stod vi jo og overvejede, om det overhovedet var det rigtige at skifte, fordi at vi måske ikke havde forudset, at det ville gå så godt, som det gjorde. Nej, fordi jeg har jo også talt med nogen i omkring OB, der fortæller, at jamen, de første år i OB, der var du ikke den bedste på holdet. Der tænkte man måske ikke, at du var den, der skulle have en 5-årig kontrakt i 2021 og sådan noget. Hvordan oplevede du din ungdomstid i OB med de første år der? Det var specielt. Altså, jeg startede med at møde en træningslejr, hvor jeg overrasker mange, hvor jeg gør det godt. Der er en del med holdkammerater, der egentlig bliver lidt overrasket over, hvad jeg kan, men, men samtidig så er det ikke, fordi jeg spiller fast overhovedet. Det er nogle gange på bænken, og nogle gange starter inden. Og det var lidt det første år, der gik sådan lidt turbulent. Og så som anden års begyndte så ligesom lige så stille at tage far. Spillet fast det første halvår, så blev jeg så udtaget, efterudtaget til landsholdet, som det må være i februar og noget den stil, som var 17 anden års. Og så begyndte det egentlig bare derfra, altså, så var jeg med der, og så kører vi med at være med der, og så er det bare kørt lige så stille. Ja, og så er du kommet til at træne mere og mere med førsteholdet. Hvis vi kigger på den måde, den type spiller du er, altså vi kan jo se ud fra, at du er god til at drible, og du har en god teknik, og du har et rigtig godt skud. Hvis, når du sådan får bolden, for eksempel i den kamp, du havde mod Viborg sidst, de spillede mod Viborg, hvor du kommer ind og afdribler et par mand og sådan noget, altså det, jeg tænker, der skal noget mod til som 17-årig gå ind og gøre sådan noget. Hvordan gør du, havde jeg sagt? Nå, men altså, som sagt, det, du snakker med mod, men det handler også om at ture til det mod. Ja. Altså, det nytter jo ikke noget at bare spille den tilbage hver gang. Altså, så jeg har nogle færdigheder, som jeg skal ind og vise, at jeg også kan gøre på Superligaen. Og det er også noget, jeg har snakket med trænerteamet om herop, at de vil gerne have mig til at skulle gøre det der. Så de vil gerne have, at jeg tager noget ansvar på bolden, i stedet for, at det bliver sådan lidt halvsikkert, og så bliver det ikke mig. Altså, de har jo taget mig med, fordi jeg er den spiller, jeg er. Og det er ikke fordi, man skal gå ind og lave om på sig selv, bare fordi du kommer op og spiller senior, fordi så bliver det ikke godt. Så det er på et eller andet sted handler om bare at være sig selv og bare ture. Så du går ind for at udfordre modstanderen for at være målsøgende eller for at lave noget kreativt? Ja, altså det, i hvert fald definerer mig selv som en kreativ spiller, der gerne vil frem mod målet og udfordre. Ja. Vi har allerede været lidt inde på det, men det der spring op til første hold, nu har du jo trænet mere eller mindre fast, gætter jeg på, igennem hele den sæson her. Hvordan har det været? Du nævnte det før med Kadri, tager godt imod, men jeg tænker også, det må være et stort spring at gå fra U19-fodbold og kun være 17 år, og så til at skulle spille med nogen, der næsten kunne være din far. Ja, altså det... Jeg har jo heldigvis været med en del, som du siger, stort set fast hele det her efterår. Og jeg har endda også været fast med under corona-perioden, hvor U19 var lukket ned. Der var mig og Robin, vi trænede med Superligaen der. Så jeg har jo alligevel kendt mig et godt stykke tid, så det har jo hjulpet en del, at jeg har haft en tilvændingsperiode. Det gør måske også, at jeg snakker bedre med nogle af dem nu, end jeg ville gøre, hvis jeg bare kom op og ikke havde været en fast del. Men jeg synes, der er en rigtig god trup, hvor alle er gode til at tage imod en, så det er heldigvis nemt nok. Men det er i starten, er man så sådan lidt starstruck, det er Baskin Kadri, og det er Jeppe Tversgaard, eller så sådan tænker tilbage på det her for et par år siden, når du kommer op? Men man får et lidt andet forhold til dem, når man træner sammen med dem. Det er klart. Man kan ikke gå og være starstruck over nogen, man skal stå og afdrible, så det tror jeg ikke rigtig vil kunne lade sig gøre.
der får man alt andet lige. Jeg tror, når man er på akademiet, og man nogle gange træner med og sådan noget, så får man lidt andet forhold til dem, end, det er klart. End hvis man var en fan, der sad på stadion. Ja, selvfølgelig. Det her med... Du nævner også trænerteamet mange gange i den her sammenhæng her. Vi ved, at OB har en transitionstræner og så videre, men hvor meget af trænerne sådan på jer unge og på dig som en af de yngste, altså hvor meget taler du med trænerne? Altså, de er jo gode til at vejlede ind under træning. Det er klart, som unge har man måske brug for lidt mere vejledning, end de ældre har. De gør jo tingene på deres måde og ved ligesom, at De ved jo ligesom, hvordan de skal gøre, hvordan de gør det bedst. Hvor vi unge måske, som sagt, har en transitionstræner, som er meget indover. Samtidig med de andre træner også, og supplerer på ting, vi kan gøre anderledes for at hjælpe os selv. Så jeg synes, vi har et rigtig godt setup med dygtige træner, der kan hjælpe hele vejen rundt. Ja, okay. Og hvis vi sådan... nu har du forlænget din kontakt, og op til det har der været sådan en del hype i hvert fald i fankredse og så videre. Vi har set de der mål, du har scoret for U19-landsholdet, og du har vist fine prøver på tingene. Har du selv sådan bidt mærke i det, eller hvordan har du oplevet den der opmærksomhed, der også har fulgt med, at du har fået et lille gennembrud i hvert fald? Det er jo klart, at der kommer opmærksomhed, men det handler jo bare om at fortsætte med det, man gør. Altså det, der er ingen grund til at gå og tænke for meget over det, og hvad andre synes. Altså, det er jo selvfølgelig utroligt fedt, at folk er glade for en, men der kommer jo også til at være perioder i ens forhåbentlig lange karriere, hvor folk ikke synes om en. Så det er jo, det handler om ikke at bide så meget mærke i det. Det er jo klart, at lige her, når det er nyt, så lægger man lidt mere mærke til det. Det er jo noget nyt, at der er så mange, der har meninger om en. Ja, det handler om bare at holde fokus og holde benene på jorden, så ikke fordi jeg kigger så meget på det igen. Okay. Og hvad så, når du kigger lidt frem nu? Hvad er sådan din... Hvad er næste skridt for dig? Hvad er dine ambitioner, når du kigger lidt frem? Altså, det er at gøre det så godt som muligt til hver træning og se, hvor det fører hen, både til træning og kamp. Det er jo klart, at det første step, det er at komme ind og få flere Superliga-minutter, og derefter blive en fast del af truppen og komme tættere på startelveren. Og derfor så er det jo klart, på længere sigt, så er det ingen hemmelighed, at man også gerne vil prøve sig i udlandet på et eller andet tidspunkt. Men som sagt, det handler om at være i nuet og ikke tænke for langt frem. Det er i hvert fald sådan, jeg gør det. Og prøve at gøre det så godt, som jeg kan. Her i OB, både til træning og kamp. Ja, så vi startede jo med at sige det her med, at det er næsten en kliché, det her med, at den unge spiller, der den lokale spiller, der kommer igennem til førstehold, at det er en drøm, der går i opfyldelse, eller hvad man kan sige. Men er det det for dig, at du nu er ved at stå igennem i OB og har fået en lang aftale, og endda også har skudt det første mål? Ja, det er det bestemt. Min mor plejer tit at bruge det citatet, at min mormor spurgte mig, hvad jeg gerne ville være som 10-årig. Hvor jeg sagde, at jeg gerne vil være fodboldspiller for OB, hvor de alle sammen gik og grinede lidt. Så det er jo klart, det har jo været en drøm. Jeg tror, det er mange drøm at spille i OB, når man er lille og går og spiller fodbold. Så det er jo en kæmpe stor drøm. Det synes jeg er en fin måde at slutte på. Jakob, skal tak, fordi du var med i Stemmerfordelens videoformat her. Tak for det. Selv tak.